ting, som man normalt ikke kan få lov til at snakke om ude i samfundet. Nogle ting, som hvis jeg går ind på for eksempel det er ikke jurastudiet i Aarhus, og så siger de her ting, så bliver jeg straks stemplet som værende mandsjournalist, og jeg ved ikke hvad. De bilder sig ind i der forpulede møgkællinger. Men jeg vil ikke så mindre begynde at snakke om disse emner i aften i denne forsamling, og så vil jeg komme med nogle opfordringer til jer omkring disse ting. Omkring feminisme, der jo er hovedårsagen til stort set alle problemer på kloden. Så det skyldes så dybest set kvinders natur. Det er, altså, de er jo dybt racistiske. Altså, der er nogensinde set en mand i et parforhold af mænd her, inklusive, hvor det er, at det ikke er kvinden, der dominerer fuldstændig alt hjemme. Og jeg siger det bare, det er sådan fungerer det. Og Martin, du kan bare ikke indrømme det. Men så der er kommet nogle meget, meget triste ting op de sidste par år. Kvinderne, udover de dominerer stort set hele samfundet, og igennem deres enorme offentlige sektor, de har bygget op og undertrykker os med. Så vores sortkærlighed på deres væggen er vores svage punkt, det er rigtigt. Men der er kommet nogle tilkendegivelser fra nogle ledende feminister. Hanne Vibeke Holst, som jeg ser som lederen af den her konspiration mod mandens magt, for eksempel. Jeg vil så tage nogle eksempler sådan fra virkeligheden til Danmark i dag, hvor det er, at de for eksempel mener, at der skal være kønskvoter på bestyrelser. Jeg mener jo, at argumentationen er fuldstændig manglende. Der er ikke nogen argumenter for at indføre kønskvoter. Det eksisterer simpelthen ikke. Og hvis man spørger, hvorfor, så er det sådan noget med, om det føler jeg bare er rigtigt, eller noget andet vattet pis. Men okay, men så vil jeg så sige, så vil jeg gerne gå på kompromis med kvinderne. Så hvis de skal have 50%... Men hvis for eksempel de så tager 50% af bestyrelsesposterne, så vil jeg ikke, skal de have 50% af fængselspladserne. Halvdelen af de hjemløse er kvinder. Halvdelen af narkomanerne skal være kvinder. Det er det ikke. Lige pt. Der er det sgu ikke 99% af taberne i samfundet, der er mænd. Det kan være, at det er sådan cirka det samme forhold omkring med toppen af samfundet. Men bunden af samfundet, der styrer vi også rimelig hårdt. Jeg vil gerne pointere, at det ikke bare er endnu et område, hvor mændene excellerer. Helt korrekt, helt korrekt. Igen, hvis man skal gøre noget rigtigt, så få en mand til at gøre det. Hvad gik der galt for dig, Dennis? En dagger! Jeg har ikke Nå, men ikke desto mindre, så vil jeg så faktisk også lige tage fat i endnu sådan et kvoteeksempel her. Københavns Universitet har nu indført kvoter. 50% af alle deres professorer og lektorer, og det skal nu fra fremtiden være kvinder. I dag, der er 18% af dem kvinder. De er oppe på 50%. Men hvis man går ind bag tallene og kigger, fordi at det kan jo i nogle menneskers ører, der kan det lyde meget rimeligt, men det virker så bare meget besynderligt, for eksempel på fysikstudiet, at 50% af professorerne for eksempel der skal være kvinder, fordi at de har valgt at gøre det studie specifikt. Men så gik jeg ind og kiggede på det, og jeg fandt ud af, at okay, 18% af dem er i dag kvinder. Udmærket. Fint. Hvor mange kvinder ansøgte om stillingerne? 15%. De har altså 3% forspring i forhold til mængden af ansøgninger. Det er jo, der er jo i forvejen så rigelig ligestilling, baserer jeg på de her tal, hvis ikke endda der er overvægt til kvindernes fordel. Så jeg synes bare, at den debat, den skal bare lukkes. Og det kan der aldrig være spørgsmålstegn ved. Absolut, ja. Så vil jeg til et andet punkt. Og det er faktisk noget, der måske handler om nogle af jer. Ungdommen i dagens Danmark, jeg ved ikke, om det er som sådan. Jeg er for nylig trådt ud af den. Jeg beslutter mig for, at jeg er ikke ung længere. Nu er jeg 6 år siden. Så jeg tilhører ikke ungdommen. Men jeg synes umiddelbart, at unge mænd i dag, det er sgu da nogle klapfald. Altså,
Ja, jeg erindrer jo, dengang da jeg var ung og kom i fjeldet og knækkede skaller og drak snaps og arnbitter og elefantpejer. Og tog gidsler, ja. Og slaver. Og væltede mennesker. Ja. Det var det, en rigtig mand var, da jeg var ung. Da jeg var ung. Og hælde en Toms barnevogn. Ja! Og jeg tog meget højt. Man tog ikke hensyn til nogens følelser. Det er der fuldstændig totalt hensynsløshed. Det var fantastisk. Det er noget med kvinder. Ja, Men samfundet har gennemgået en feminisering af helt urimelig karakter. Emoerne for helvede. Se på dem. Ynkelige skvatmikler med slikket hår. Og arme, der ikke er tykkere end blyanter. Hvis de der ikke tager noget op på den tykkelse. Østrogen har skylden. Igen. Feminiseringen af samfundet. Ungdommen er blevet besudlet af feminine idéer og dogmer. Feministisk marxisme har fuldstændig domineret i skolerne og børnehaverne. Og hvad kommer der ud af det? Vandflækker. folk der kører Berlingo. Folk der kører Berlingo, ja. Det der sker, når man sætter sig ind i en Berlingo, det er jo, at nosserne og pikken falder af og ruller ind under speederen, så man ikke kan trykke den længere ned. Du kan ikke gasse op i sådan en bil. Men for at få ungdommen på rette spor, der har jeg lavet nogle forslag. Jeg mener for eksempel, at skoler, børnehaver osv. skal have et smadrerum. For det er at drengene de kan gå ind med et baseballbat og så bare smadre ting. Få noget fucking aggressioner til. Og jeg mener også, at en moderne virksomhed i dag med åben kontorlandskab og pisse lort, det er kvindernes skyld. Mænd vil gerne sidde i båse og være selv. Hvorfor bruger vi ellers 45 minutter på toilettet om dagen? Hvad? Det er fandme ikke fordi, så er det ikke så svært ikke at skide. Det gør det ikke. Men nej, åbne kontorlandskaber, det er fordi, så kan man sidde og snakke sammen jo. Der er ikke en skid at gøre med, at så bliver man bedre eller mere effektiv som virksomhed. Faktisk snart det modsatte, men. Og så moderne virksomheder skal indrette smadrerum, hvor de mandlige ansatte kan gå ind og smadre ting. Og så vil jeg opfordre jer til, de unge mennesker, I kender i dag, de unge mænd, vi skal ud og have fat i og opdrage på, fordi de er blevet indoktrineret af det her feminisme-pis. Vi skal have dem ud i dag, og så skal vi tage fat i dem. Og så skal vi lære dem, at hver baggård, det er et klasselokale. Hvert slagsmål, det er en dags undervisning. Hver skalle nikket er en lektion. Hvert slag en udmærkelse. Hvert blåt mærke et diplom. Hvert ar et hædersbevis. Vi skal have genindført maskulinitet i samfundet. Nu vil jeg altså godt foreslå, at vi ruller med træerne. Ja, gør det.